skulle lave julemiddag. Vi tager starten med at tage vores sejso her. Så har vi cirka 8 spiskefulde, hvad hedder det, repgelé. Dem putter vi i her. Bare smider det godt i sejso. Så tager vi lidt smør. Også i med det. Så tager vi cirka 2 spiskefulde af det her. Teskefulde er det jo. Det er ikke spiske, jeg får med i hånden. Og det putter vi i. Op til. Og så tager vi lige og giver den en drys af salt. Jeg bruger havsalt, for det synes jeg, det er frisk. Så har vi vores halvlamsin. Så tager vi lige og så får vi bare give den lidt sødme også. Og der er noget i det ene. Og så kigger vi jo lige selvfølgelig, om der ikke er sten. Så tager vi det her. God blanding her. Og så er jeg bare på vinden her. Så kan den lige stå og hygge sig lidt, mens vi ordner kålen. Og det har jo vi lagt skåren over. Skåren stille den ud. Og så har vi lagt det 2 timer på 75 grader. Super smoke, sådan så det fik en god røgsmag. Så er det med at pille de her yderste skaller væk. De er sgu lidt, de bliver altid sådan lidt brændt, men det giver stadig en god smag. Bare duften i sig selv af kålen, og den er kommet af her, det er fantastisk. Det gør vi selvfølgelig også lige med den anden her. Det er jo sådan lidt, når du køber kålen, jamen de har fået slag, så det skærer vi bare fra. De har rigeligt med kålen. Så har vi bare lige vores slov her på vores stegeså. Så lægger på lige. Og du kan se, det damper stadigvæk. Det er stadigvæk varmt, men det er stadigvæk ikke sådan, så det er blødt. Det er hårdt stadigvæk. Altså, du kan kun dufte forskellen, bare det er blevet røgnet lidt. Og det er en god idé at have en skarp mål, hvis det er kål, fordi yes. Jeg er personligt selv, jeg er mest vild med, at det bliver godt store skiver. En ordentlig haft, så det er ikke sådan, så det er noget slat noget. Så jeg tager lige, altså, når jeg skår lidt i desserten, så altså, deler lige ud sådan her. Lige med handen, lige presser lidt på det. Sådan det bliver en ordentlig haft. Så havde vi jo det her. Nu sætter vi lige det her herover. Nu løber vi lige det her, så det er rigtigt med. Så tager vi lige sådan 2 brugsmål. Det har jeg hørt, det skulle være en god idé, så du ikke smelter af på. Nu tager vi det sovs her. Den er stadig rigtig pænt derinde. Man kan tydeligt se gelén. Altså repgelén, den ligger og laver rigtig op, og det dufter skideskønt det der. Og så lige ud godt jysk. Nu står der andet bagved. Nu tager vi lige igen nu. Så vil vi bare alt det her rødkål op. Og så igen, så gør jeg ligesom før. Jeg tager lige og trykker det her. Også fordi, jamen, det er sgu, det synes jeg er lækkert. Det bliver sådan lidt med tur. Så tager vi lige på vores appetin igen. Og når der kommer lidt appetin, så lige og lidt appetin kød, det er sgu. Det er lige meget, det giver bare noget mere smag. Så tager vi lige her, og så får vi rødt godt rundt med geléen, der lå nede i bunden. Og der kan det sgu godt komme lidt an på mig, der er. Der kan det være nemmere eventuelt at bruge hænder. Det er nogen, der vil. Jeg synes sgu, det er lidt nemt at bruge begge dele. Den enkelt ske den ene, og så hånden til at lige holde imod. Sådan så vi kan for det hele klar her. Ja. Jeg kan allerede fornemme julen. Der kommer sgu helt julestemning i det her. Det er noget, der ikke sker normalt for mig da. Nu kan vi se, det er godt ensartet over det hele her. Så sætter vi låg på igen. Så
tager jeg lige handskerne her fra Vigsen, så det er fuldstændig inden, og så tager jeg mit viskestød frem, så. Så er vi jo kommet til næste stadie her. Det er vores kære flæskesteg. Men inden vi går i gang med at vise jer, hvordan vi sørger for at riste den op, så tager vi vores alubak. Så sidder vi på grillen her, og det andet bruger vi også. Så lægger vi bare sådan her. Så har jeg taget noget vand her. Det her blandet op med lidt appetinsaft på grillen. Det smager også. Og det hælder jeg lige i alubakken her, så kan vi lige få lov til at stå stående der. Så lukker jeg lige, mens jeg riser flæskesteg op. Vi har vores flæskesteg her. Vi kan se tydeligt, dem her, den er faktisk en god slagter, der riller dem her, kan jeg se. Fordi de ligger næsten ned. Men vi sørger alligevel for at lige få det ordentligt ridset hele vejen ud. Og det gør vi simpelthen lige med en kniv. Og pas på, at du ikke kommer ned i kødet. Og det er simpelthen, det skal helt hernede og ligge. Og det skal de hele vejen igennem. Og der tager vi lige begge veje her med en finger. Og så kan vi lige eventuelt lige gøre sådan her. Nu bruger jeg en god skarp kniv her, men om du har en lidt halvdøv kniv, det gør jeg ikke noget, fordi at den skal nok kunne riste igennem. Det er dejligt nemt at skære i fedt. Hvad fortsætter vi dermed? Bare sikre, at den er godt ridset her. Vi skal have noget godt salt ned i, fordi saltens mening i en flæskesteg, det er sådan set at sørge for at trække al væsken ud af sværene. Så nu har vi ridset den her op. Så tager vi vores salt her, og det drysser vi bare godt ud over. Og igen, som jeg sagde før, man skal ikke være bange, fordi prøv at se her, nu forsvinder det ned i alle de her bølger her. Det skal det bare have lov til. Bare komme godt ned i. Og nu fordi jeg bruger havsalt igen her til, som jeg gjorde til rødkålen, jamen, så vil jeg bare komme til at give noget mere smag. Nu har vi jo, nu har vi givet salt og alt det der. Så åbner vi grillen igen her, så bruger jeg lige mit viskestykke, fordi jeg er sgu lidt dovende, må jeg ærlig nu. Jeg gider ikke gøre min grill ren igen. Så tager jeg bare lige og lægger den med hovedet ned her, som I kan se her. Hovedet ned her. Og der ligger den en halv time. Og nu har vores flæskesteg, den har fået en halv time herinde. Med vand ned ind. Så prøver vi lige stille her, så jeg ikke løber med det her. Nu er brænder en alder, og jeg ved ikke hvad. Så tager vi lige og sætter den her over. Den skal jeg have vand her nu. Det er kraft og saft. Nu tager jeg noget appelsin her i jeres runde skiver. Nu tager jeg sådan her bare lige lægger ud her. Det skal nogenlunde ligge sådan, så de faktisk ligger okay lige her. Men det rammer det hele, det er sådan set lige meget. Så bliver det bare lagt sådan her. Så rykker jeg lidt rundt herinde. Det ved jeg ikke, men ikke. Så lægger de bare sådan der. Så lige se, den her, den er sådan lidt højt, så den knækker lige sådan lidt her. Så tager vores flæster her. Jeg har lagt en halv time til kraft med svært ned her. Så tager jeg lige og stiller nogen på appelsinen. Så er sådan her igen. Så noget af alt smagen fra appelsinen af. Jeg synes, at appelsin og julen, det hører bare sammen. Og det kommer sådan her, vi tager lige lidt salt her igen. Lige lidt rosat over her. Så til det til en god salt, men det er sådan, de kommer af. Det må jo godt ligne, at sådan nogle købe nogle her. Og igen, lad os ikke få med. Og så mens vi har den lidt åbent, så tager vi også lige at tage vores rødkål på. Og I kan se, hvordan det damper. Det gør godt. Bare duften i sig selv. Den er god. Må jeg længe godt for mere. Jeg plejer sådan nogenlunde, hvor det står i en tomate, som det gør, eller en stegetro, som det gør der. Jeg plejer faktisk at give det lige så lang tid som flæskestegen. Nu har det fået en cirka 40 minutter før flæskestegen kom på, der kom det der på. Og det er længe fint. Det er sådan, det skal være. Så vores bålsted, det er vel god flamme i. Det må det også godt være. Nu tager vi først frem de kartofler, vi skal have. Kommer lidt an på, hvor mange personer der er. Normalt når du laver kartofler og du koger og sådan noget, jamen regn med, at det får lidt ekstra tid, når det er på bål. Jeg ved godt, at jeg bruger søbejern over det hele, når det er lavet ting på bål, men det skal have lidt længere tid. En kartoffel? Jamen jeg er jyde, så jeg skralder dem ikke. Det kan godt være, at der er nogle jyder, der gør, men jeg synes, det er lækkert med skrald på. Det er det bedste. Nu tager jeg lige noget god vand her. Eller godt ud over. Så satser jeg på, at jeg har fået nok vand. Så er kartoflerne sådan set dækket. Nu er jeg altså personligt den type. Jeg ved ikke, hvorfor det her altid er. Det er noget af salt i igen. Og som klogen nok bemærker, så er det igen her også salt. Fordi det er halvt ånden nu.
Og det er fint sådan en lille kækkel her. Det er godt nok en beregning, jeg laver pandekær på, men den duer godt som lov, når det er sådan, man skal lave lidt på bål. Og rød den lige over. Det er vores, nu skal vi lave vores kæresovs her igen. Vi tager en god fløb, vi har taget. Så tager vi. Vi har vaden her. For flæsterne, den hælder vi simpelthen op. Nogen vil sige det, men jeg synes det giver noget mere smag at lige få lidt der også. Så finder vi lige vores pisk på det. Så har vi sådan en helt mindre madlem på det her. Både skatter til, siger de jo. Men vi bliver også nødt til at være lidt tunden, siger de også. Og jeg tror ikke, hvad vi egentlig vil. Den hælder vi i. Sådan. Og hvis man ikke synes, der er sovs nok her, jamen, så finder man anden en. Og ved du hvad? Jeg er sovsglad, så jeg tager sgu lige en mere hernede i reserve hernede, fordi der er ikke noget sovs nu. Det kan jeg godt se. Så den hælder jeg sammen også lige. Nu sendte vi jo sovsen på her før, men nu har jeg lige hurtigt haft den af, og jeg har lige tjekket til kartoflerne. Og der kan jeg se, at det fordelen er ved at få bålet, det er faktisk, at nu lige herinde i mit bord her, der tager jeg lige på brugsgrunde. Nu skal jeg være stærk, fordi nu tager jeg begge dele af. En støbejern, den samler affattelig meget varme. Så derved kan vi jo faktisk bare stille vores kartofler hen og stå på varme. Derved får vi mere plads til at gøre de ting, vi også kan i gangen endnu. Så, nu koger vores sovs her. Så tager vi sgu lige lidt. Absolut. Og jeg ved hvad, fordi jeg laver så meget sovs her, så kan du se. Det er storkog nu, så det er en god idé, hvis du lige sørger for. Nu kan du se her, jeg har i den ene ende her, der har jeg ikke så meget ild, som jeg har i den anden ende. Og derved så kan jeg lige sætte mig på hook her, så kan jeg lige, hvis det er godt rundt. Lige noget sovskulør her. Der drypper bare lidt i ad gangen, og så får vi lige prøve rundt her for at se med farven. Og ja, den kan jo være lidt svært at se på grund af røg, men overfor min vinkel er, der kommer røgen ikke så slemt, så der kan du også se det. Det er lige med at finde vinkel for, hvor vinden kommer ind på det der. Ellers så puster man lige, en gang sådan lige. Så kommer lige luft på loppen meget, jeg kunne se. Men nu er det mere. Må jo godt være en brun sov. Yes, så har vi jo vores mesenejævning her, den tager vi lige rundt en gang, hvis den står lidt, så er det en god idé. Og så sørger man bare for at få pisket godt, og få det her ned i én jævn svømning. Og man tager bare lige lidt ad gangen, for at se, hvordan den reagerer på det. Fordi man må løbe det her sådan en budding, og så lave sovs med. Og der kan godt være, at det er lige nødvendigt at lige få skubbet lidt over i den igen, så den lige får lidt mere varme. Nu skal vi til aftens vigtigste måltid. Vi skal til de brune. Der har jeg simpelthen lige præcis 200 gram sukker. Det passer cirka til 1 kilo kartoffel. Så har jeg de her små 50 gram smør også, men det skal jo ikke i nu. Jeg må godt lige smelte det her. Og nu så er det jo bare for at gå rundt her i det her sukker, fordi ellers er brændet. Det skal vi ikke have. Så det der er, når du laver den på nu, gør jeg lige sådan her, for at jeg ikke kunne brænde tøjet af her, der går egentlig meget på video. Så det vil vi ikke have. Så det vi sørger for, det er faktisk, at vi skal lige have det godt ned her. Vi vil ikke have det helt flydende, når det er på bålet, fordi varmen den er lidt højere. Så derfor tager vi også og bare får det ned til en okay flydetemperatur. Og som sagt, så er det jo 50 gram smør her til 200 gram sukker. Nu tager vi bare på det ene her. Nu fik jeg lidt på fingrene, det brænder, kan jeg sige. Og så er det sgu en. Nu skal man egentlig lige være lidt varsom, fordi så det der sukker, det ikke springer op i hovedet på en, og det er ikke hvad. Det var ikke flere i posen nu. Så er man for at få det gået rundt her. Og det lyder jo godt, det her. Men det lugter også godt. Det her vil være godt varmt, ja, så tager jeg lige fra handsker på her. Og så udnytter vi at have gang i vores spil igen.
fordi det er det bare så. Så er det varme ind på grillen. Så sørger jeg for herovre og lige så for at rundt i det, og det er jo sådan set det hele. Og godt fif, det er faktisk. Lige sørger for at, at tage en handske, når du tager fat i de her bøbjerg. Så det bliver altså noget varme. Jeg kan også lige tage den sidste og runde ind. Du kan også lægge mærke til her, hvordan det damper ud fra det. Og det lufter. Jeg har lige efter lidt smag på grund af vejs, så har jeg lige fået lidt mere appetin til. Men det er igen, som jeg sagde tidligere, en smagsbehandling for mig, det sødme er. Ja. Og blød det skal være. Og det kommer til at passe det hele. Så er vi kommet så langt, så vores steg den faktisk er færdig. Det vi gør, vi åbner den. Som I kan se, så er jeg lige vandt den på hovedet for at se på disse røde smør. Ja, men de her hos kameran, de er blevet lidt branket, men det gør jeg jo ikke noget. Man kan også smage lidt af grill. Så kan vi lige. De lyder vores brød. Så lægger vi bare lige klæde over. Skubber vi den til side. Og der får den lige lov til at stå i. En lille kvarters tid at trække her. Så mens den trækker, så gør vi alt andet klar. Så vi starter med at tage ud. Det er vores rødkål. Men man kan jo sikkert have en rødkål, der er brændende varm. Men den må godt have lidt varme. Så vi tager den lige ud. Så låg der. Så lige tager vores ske her, og så lige får røget rundt. Så har vi lidt vores flæsk, der er stået hvilen i en kvarter, inden jeg tager klæder der her. Så har jeg en eller anden vane med, at jeg skal have handsker på. Jeg tror, der er mange af i min verden, der har. Så. Og den ser stadig god ud, og det er stadigvæk sprød svært, kan jeg se. Så ved vi den her der. Ja, det er det godt. Nu tager vi simpelthen på her. Den er god saftig, og man kan se, at den har fået røg, fordi den har lidt den orange eller lyserøde. Skal den her. Den er perfekt saftig, den her. Fine tømme skiver i vores rundt her. Lige sådan som det skal være. Jeg er ikke så meget til de der store stykker flæsk. Nej. Ej, den er perfekt. Saft er godt. Bare tegn på den, når man går ud, så bliver den heller ikke tør, jo. Og lige sådan en lille klump, der er den. Det der er nogen, der godt kan lide smitter. Så har vi sådan en flæskesteg her. Skubber lige den her skærbræt til side her, så I kan følge med. Så tager vi lidt af vores gode kartofler her. De vil jo gerne tage den rundt, jo. Så tager vi lige lidt af vores rødkål herovre. Og når det er hjemme, der er jo sådan, at man kan godt tage lidt mere. Så vi lige lukker vedden fra her. Så er det vigtigste lige, at det er de franske kartofler. Nu lægger vi imellem, så de kan stue noget kraften og saften. Og alt andet er. Og så til sidst. Vores gode tykke sovs her. Den når jeg jo allerede at lande sådan en lille sky her. Og den er blevet god tyk, kan jeg se det ikke. Og hvis man synes, det er for tykt, det er jo bare lidt efter, hvor meget jævn man putter i. Godt med sovsen. Nå, så lad
lad os lige smage lidt på det her. Vi tager lige sådan en slags steg her. Jeg tager sgu en af de brune her med over. Se hvordan de er brune. Og lidt rød på det. Bare for at få det hele med på en gang. Få noget god smag. Mm. Smager skide godt. Skide god smag derhjemme. Så vil du godt have lov til at sige skål. God jul og godt nytår. For Home Shop og BBQ fra Rødt og Falt.